Aalborg, der begynder uden de to genopstandne spillere til den her finaleserie, altså hverken Mads Hoxer eller Felix Klar og Lukas Sandell. 22-23 for Aalborg og for GOG's vedkommende er sat i gang. De skal have fordelt i aktivitet. Han er scoring fra Morten Olsen. Ja, glemmerne sted i vejen er Simon Pytlik. GOG buller afsted. En Aarhus også kan vinde. Så står der 2-0. Og initiativ GOG. Med en overigende afslutning fra Henning Mølgaard og en teknisk fejl fra Felix Klar. Det er status efter 2 minutter. Og dermed lige så mange tekniske fejl på... Nej, for Clausen falder ned til Sandell. Første scoring efter 3,5 minut. En meget begrænset omfang. Men nu er han clear til også at spille angreb. Med udligning i tom bold. Frikast, så måske også en udvisning. Så fri. Ja, Aalborg. Den her tidlig lørdag eftermiddag. En linje, hvor man kan tillade sig rigtig meget. Ja. Spændt på, og det er også et omdrejningspunkt for kampen. Det er godt lagt ind af 12-bring. Ja, hvor langt de vil gå. Og det er jo ikke en kritik af deres linje, tværtimod. Altså, det er jo et bevis på, at de har ramt noget fornuftigt til, at de står en DM-final 3. Præcis. Og afgørende kendt i forhold til straffekastet på Morten Olsen. Nej, hvor er det veludført af Felix Klar. Til finale 2 være skudmæssigt farligere. Vind kommer godt i gang på GOG's. 3-4 angreb med succes. Igen. Der er ingen tvivl om. Alt sammen med stående skud. Og det er selvfølgelig en konsekvens af, at forsvaret... Ingenting til Morten Olsen. Da Mølgaard tager det, får jeg ret overbevist om, at han har en god feltet. Ja, det har han jo. Det er meget tydeligt også. Dommerkendelserne i en uendelighed. Og enormt vigtigt for spillet 7-6 af de, og i det her tilfælde, jeg er i 12-bring. Og lige før også Karvin til at score. Til 12-bring. Meget, meget høje finaleniveau generelt. De chancerne er større. Og så kommer der selvfølgelig en redning fra Tobias Thulin. Ja, og jeg skal sige selv chancerne. 6-6. Så man lige kaster blikket om det redning igen fra Tobias Thulin. Lukas Jørgensen ofte får fat i alligevel. 12-bring. 9-6, jeg var i gang med, fordi det er jo lykkedes GOG at vinde også et par kampe fuldstændig på hovedet i begyndelsen af den her kamp. Ja, og det er helt sikkert 7-6-initiativet. Stefan Madsen skal... Der findes også dem, der vil påstå, at de ikke har fået nok for pengene. Det er særdeles sidder GOG. Hoxer ind i overtallet, så er hver forfældes klar. Og Stefan Madsen. Og Hoxer herinde med Benjamin Jakobsen. Skorsikkert, Aalborg. Stort set. Og det er via overtalsspil. Ja, det kan så på et fortrinligt niveau. Jamen, det er... Bakkefors, der også kom ind i den første finale heroppe i Aalborg og brillerede. Uventet op. Og så Hoxer i gang igen. Manden, der var dømt ude. Og lad os. Ja, og på bænken, der er utilfreds med. Arne Palmerson, han skal længere tilbage på bænken. Men så skal de lige holde styr på Mads Hoxer også. I bilen. Thulin har... Og det er der Felix Klar. Ikke at han ikke er klar, men lige knap så skarp.
som han har været i de to. Og have det skidt med, så er det skulderen, når du skal dække forsvar. Men sådan skiller den her finale sig på mange måder ud fra de to første. Udvisning Jesper Nielsen. Samtidig til Stefan Madsen. Her får vi lige episoden igen. Aalborg kommenterer jo igen for, at det er Simon Pytlick, der forårsager. Det er jo den på sit. Ja, det er med på. Men han har stadigvæk en hånd i ryg på Simon Pytlick. Nej, der er fejl på Pytlicks side også. Det er helt. Han er sådan klar op til Hoxer, der fortsætter. Har været med i det hele. Det er godt, at det var. Overbringer GOG på 14-12. Nej, Mads Hoxer, hvor er det vildt. Det er han render rundt os. Han er ved at miste balancen, og alligevel. Så han har spillet pokalfinalen med Mors Thy. Han har ikke lige stået i. Sat op efter timeouten til Emil Madsen. Så mange finesser, der er så mange taktiske små og store momenter. Det kan ikke blive mere korrekt. Så bliver det spændende, hvad der skal til. Palmerson finder Jesper Nielsen. Tulin Støjvejen. Åh, usikkert. Så kom den afgørende aflevering. Nu til Bartol. 15-5. Endte med scoring fra manden, der lavet 8 på 8 i Odense. Lige Madsen. Morten Olsen. Simon Pytlick. Og der er den til Tolbring. Foran med en. Og aflevering til Tolbring. Det er næsten som med Bartol. Det er lige med scoring. Her den svenske venstrefløj. Og spiller afskedskamp for GOG i dag. Skiftet til. Tiden går 5 sekunder. Og klar med en shooter. Ja, det er jo sådan en bold, der lige stusser et par gange af jorden. Altså, havde det været fodbold, så ville den hoppe i regnvandet. Og med. Og så glider Olsen selv igen. Tolbring. Runder bolden på Bjarke for os. Og Nielsen og Henrik Rødgaard. Med 2x2 minutter. Og 3-0. Anden halvleg start. Der afgjorde det hele sidste år med 3 GOG-scoringer. GOG også 3 i træk. Bragt dem tilbage. Vi får bare at sætte Mads Hoxer i aktion igen. Lukas Jørgensen mod det tomme mål. Med scoring. Hoxer. Det er fuldstændig enestående, det han leverer. Arke får sine målet tidligt nok. Lukas Jørgensen smider den ned igen. Og det her byttet lever Fynborgerne fint med. Iskold på en varm sommerdag. Lige nøjagtigt de her 5 sekunder. Og det var nok i overtal GOG og etablerer 3-målsføring. Den samler Simon Pytlick op. Han skal ind. Til 4-målsføring. Tålmodighed lønner sig. At Morten Olsen får den her mulighed. Et sekund fra Mølgaard siden åbningen af den her kamp.
Og den kom ikke. Initiativ GOG. Vi går og finder Benjamin Jakobsen. Han er en stor stregspiller. Og det er også en af forskellene. Store afbrænder. To René Antonsen, en Jesper Nielsen, og nu her en Benjamin Jakobsen. Taget af ham her, Tobias Thulin. Så kom gaden måske i gang. Den kravler ind over stregen. Og derfor altså også efter 43 minutter sidste timeout fra Stefan Madsen. Og Palmason bragt i spil igen. Krikau helt på det rene med, at Bjørnsen, den er halvspids. Og Tobias Thulin med et stort, stort aftryk i forhold til... De GOG-fans, som er de eneste, der kan høres. Ja, hvad bliver det så? 4700, der holder med Aalborg. De sidder meget, meget stille. Ja, det kan jeg godt forstå. Og ikke noget til Morten Olsen. Gade forsøger mod tom mål, men den går langt over. Lige nu på Aalborg håndbold. Det fik Olsen over bestemmen. Og det er en som en succes. Og uanset hvem der bliver træner i GOG, så bliver Akter, som han har været i den her sæson, hvor han har... ...givet helt ned efter noget plads til Mads Hoxer. Trykket i bunden, så se lige her. Lukas Jørgensen brænder genvundet troen på, at det her kan lade sig gøre. Ja. Oi, så tæller vi 8 for Mads Hoxer. Og drop fra Thulin. Vi har nok lige snydt af. Nu får den rammer fingrene på Lukas Jørgensen. Der skal give et minuts luft inden det sidste kvarter. Score mål. Kamp igen. Olsen. Til Aalborg håndbold. Et modsatte kamp efter Palmason. Det er en god assist fra han Palmason til René Antonsen. Det er heller ikke forsøgt at se, om det er. Henrik, er det dig, der rammer? Ja, det er. GOG starter med en scoring for Simon Pytlik. Barthold mod top mål. Emil Madsen i vejen. Hoxer samler op. Og scorer. Hvis ikke man gør det, så samler han den selv op. Altså foreløbig 1-1 i Aalborgs overtalsperiode. Oh. Emil Madsen med... 10. scoring af Mads Hoxer. Men stadig plus 4 GOG. Det gør Fynboen ikke. Morten Olsen. Fem minutter og en forspring på 6 mål. Der er forfest. Hjemmepublikummet er så også ved at forlade Sparkassen Danmark Arena. Til GOG, 6 til Aalborg. Og dækket Anders Zachariasen. Og Palmason. På sin anden scoring. Nu skal GOG være med det opbyggende spil. Det er ikke så ofte, han prøver det. Rosen brænder. Thulin kommer ind i målet nu. Plads til Bjørnsen. Der er reduceret. Umiddelbart mudrer billedet af, at den her kamp var afgjort. Det afgjorde den første DM-final på straffekast. Score meget, meget sikkert. Følge lørdag. Vi er dobbelt succes. Den smager Palmason væk. Lukas Jørgensen. Og så er det. Mesterskab vinder the double i den her sæson. To klubmænd, der tager endnu en titel med ud af døren på vej mod Flensborg. Og han har pakket følelserne væk de sidste par dage, de seneste kampe, Nikolaj Krigau. At Aalborg nu, kraft af økonomi,
var trukket afgørende fra alle andre. Stor præstation. Vi var nu mange, der stadigvæk havde stor tiltro til GOG. Det, jeg troede måske kunne blive Waterloo, det var den med den modstol. GOG også på fornemmeste vis. Simon Pytlik med det gule hjørne. Men der må jeg altså bede om, spil nu bare kampen til enden. På forhånd, Nikolaj Pedersen. Emil Madsen i krammer. Emil Madsen i tårer. Ligatopscoren. Og på den måde, der endte DM-finalen med at kun at blive spillet i. For her er det slut. GOG er dansk mester for andet år i træk.